Ja, jeg så Jeg godt, fik ham så 10 stadig. skud på. Nej, jeg fik det sidste. Det var ikke ham der. Nej, den sidste Det var ham den anden. 10 på. Mens jeg stod og Den kiggede på første, vi sad 10 på. Jeg fik ham. Det har jeg også sagt. Godt. Kommer noget midt. Kommer meget midt. Kommer meget midt. Rushing midt. I rotate back. Kan de bare få lov til at løbe ned i sådan der, eller hvad for Guardian? Jeg siger til dig, de kommer midt, så du bare kan kigge Ja. op. Her er den venstre side close. Altså Holm, jeg siger det til dig, det er dit job at rotere dig. Jeg er ligeglad, hvor du holder den fra. Jamen, jeg står selv. Det skal ikke være sådan, de bare kan få lov til at Du skal vitterligt bare stå sådan her og poppe dem. Jeg stod på B-side, ja. Hvad hvis Det er da ikke min skyld, du reagerer langsomt. Ja, men det er checkpoint, det skal du holde for, når du spiller net. Holm, jeg mollier dem af, og de tonser 5 mennesker gennem rotere mollien. ned her. Så skal du Skade rotere ned og hjælpe 32, skade 22, skade 100, mig. Ja, skade men 8. du skal jo stadig løbe ned og hjælpe mig her. Nej. Jo, du skal. Jeg har skal tre sgu sørge på for, at de A. ikke løber af. Der er 3 spillere på A. Om jeg ved ikke, om du har skal glemt, hvad de har gjort ved mappet, men det er vigtigt for mig at skære mig af i den. Nej, overhovedet ikke. Du skal løbe C til Insta, hvis du vil falde der. Ja, det er ikke til diskussion. Det er til diskussion, jo. Og jeg Nej, løb CT. nu har du ikke nogen af jer. Nu lyder det dog. Jeg står selv på B, og de kan splitte mig for Guardian. Altså, Jeg hørte, der var minimum 4 med, hvad hedder det, net. Så... jamen, så skal du også hjælpe mig, jo. Nej, skal Jo, jeg bare holde så midt? kan de andre bare holde mod midt fra A. Du skal bare hjælpe til, Hold når nu du tager kæft, side. Holm. Nej, Det er du tager fejl, Holm. Hold kæft. Hallo. Du er altså en downy nogle gange. Holm, det er dig, der tager fejl. i Nej, den prøv at situation. gøre dig selv, Frederik. Prøv lige at være stille lidt. Når du fucking pikke ind i mig, din bot. Altså, for helvede, hvor er det, han står? Man, vi skade som 27-3. Nice. Frederik og Holm, nu synes jeg, I skal sige undskyld til hinanden. Men det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Det mener jeg. Jeg ser dem top midt. Helt op Så til er det mollien. rusher. Ja, og så skal du Jeg så løbe løber herned. igennem. Så skal du løbe herned. Du skal ikke løbe derind. Jeg løber herind, din bot. Jeg stod her. Ja, hvorfor kommer du så ikke herned og hjælper mig, når du... Hvorfor fuck skulle jeg gøre det? Så kan de bare løbe af. Hold nu kæft, Ja, og der er Holm. 3 på A. Der er Du 3 tager på A. fejl, Holm. Lad nu Der er røven. 3 på A. Det er fucking dødlyder. Det er dig, der tager fejl, Holm. Lad nu røv. Nej, det er ej. De skal Hvor jeg bare... De stiller bare mig her og holder Guardian. her sammen med dig. Hvad gør Ja, de det så? skal- Du boller de af. Jamen, du kan stå her så. Du kan stå her, så du gør begge dele. Så du holder begge Jeg dele. De her. den her, så pikker jeg ud. Så får jeg den her. Rotere, hvad med at rotere? De her, hvor jeg står nu. Kan du se mig? Ja, du tager fejl. Holm. Gå ind der, mig. Fuck, hvor er du spasser. Det er dig, der tager fejl. Aldrig prøvet noget lignende. Nå. Det er dig, der tager fejl. Altså, den er ikke længere.